velkommen til, at du kom til det der interview, Jørgen. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Jeg hedder Kasper, og vil du introducere dig selv? Selvfølgelig. Jamen, jeg hedder Jørgen Bjørn, og jeg laver YouTube-videoer på YouTube på en kanal, der hedder Jørgen Bjørn, som du ser med på. Ja. Jeg har lavet Pokémon-videoer og alt muligt spændende i ret mange år. Og så min YouTube-kanal engang hedder Spilministeriet og sådan noget. Og så skrev du, om du spurgte, om jeg ville være med i et interview. Det ville jeg da gerne. Så nu sidder jeg her. Må jeg vide, hvor gammel du er? Jeg er gammel på YouTube. Jeg er 33. Jeg er gammel i forhold til de andre YouTubere. Vil du prøve at fortælle, hvordan det er at være YouTuber? Jo, det kan jeg da godt. Hvad hedder det? Det er meget, du skal jo selv arbejde, så er ikke nogen, der siger, hvad du skal gøre. Så når du står op, så skal du finde ud af, hvad du skal lave, fordi der er ikke nogen, der siger, hvad du skal. Og så skal du optage en masse videoer, og så skal du... I starten var det svært, for det der med at snakke til kamera, uden der er nogen på den anden side. Og så skal man lære sig selv det, og så skal man optage en masse videoer. Så skal du sidde og klippe rigtig meget, og så skal du uploade det. Og så håber man jo på, at der er nogen, der gider at se det. Og det er der heldigvis. Der er sådan nogen som dig, der gerne vil se det. Ja. Men det kan godt være lidt svært nogle gange at sådan komme op og så lige få lavet sådan en helt normal dag, hvor man står op klokken 7 eller 8 og så starter med at lave sine videoer. Ja. Men det er meget sjovt. Kan man blive rig at være YouTuber? Man kan sagtens blive rig at være YouTuber. Hvad hedder det? Det er lidt sværere i Danmark, tror jeg, end det er, hvis du gør det udenlandet. Ved du, hvem Mr. Craner er? Nej. Han er en dansk YouTuber, han laver Minecraft-videoer og sådan noget, han gør det på engelsk. Han tjener virkelig, virkelig mange penge på det. Helt vildt, han er nok den dansker, der tjener allerflest penge på YouTube. Og så i Danmark, jeg kan godt leve af det, fordi jeg også laver ting ved siden af og sådan noget. Jeg bliver ikke rig af det med det, jeg laver, men eksempelvis Kom Keen og sådan noget, han laver jo tours, hvor han tager rundt i landet og sådan noget. Han tjener rigtig mange penge på YouTube på dansk, så det kan man godt. Ja. Hvornår startede du med at være YouTuber? Jeg startede med at være YouTuber, fordi jeg så... kender du Spørg Kasper? Ja. Ja, han er lidt sjov, han er ikke det? Men hvad hedder det? Jeg så ham, og så kender jeg ham i virkeligheden. Jeg har lavet en kortfilm med Kasper, fordi han hedder jo Kasper Harding i virkeligheden, og han er lydmand. Og vi lavede en kortfilm sammen, og jeg gik på det, der hedder... Jeg studerede medievidenskab på universitetet, og så lavede vi lavede en opgave derude, hvor jeg skrev, at man kunne bruge YouTube, og jeg brugte ham som ham, jeg interviewede om YouTube, og hvad det var, og hvorfor han lavede det. Og så lavede jeg noget andet, som var Spilministeriet. Jeg ville gerne lave nogle videoanmeldelser og sådan noget. Og så tænkte jeg, hvorfor bruger vi ikke nogle af de ting, vi har lært fra Kasper i den her opgave, og så gør det selv? Så det er faktisk Kaspers skyld. Hvad er Spilministeriet? Spilministeriet var... Det vi hed min kanal før i tiden, og det var fordi vi var nogle flere, der var sammen om at lave den her kanal, og så lavede vi spilanmeldelser og lavede videoer sammen, og på det tidspunkt havde vi ret meget tid sammen, fordi vi gik på universitetet, og i vores fritid kunne vi lave det her ved siden af. Vi lavede sådan en YouTube-kanal, der hed Spilministeriet, så sådan kom vi til at lave det, og det tror jeg var i 2013, vi uploadede den første video på YouTube. Hvor mange er du sammen med i Spilministeriet? Jeg var sammen med, der var Jan og Thomas og Natalie nogle gange, og så en, der hed Pinaki i starten. Så hvor mange var det? Jan, Thomas og Pinaki. Det var vel en 4 mennesker ud over mig, sådan lidt on off. Okay, dig og 4? Ja, det tror jeg. Så er I 5 i alt? Ja, det kunne godt passe. I starten var det, jamen, så var der nogen, der ikke havde tid og gik og sådan noget, men det er nok det, vi har været igennem. Altså, det er så mange, vi har været max. Hvordan bliver man kendt på YouTube? I starten, der var det ret nemt, fordi YouTube var ikke så stort. Så altså, nærmest, at der var mange af dem, der uploadede noget sådan, jævnligt, der blev kendt. Men i dag er det ret meget, det er ret svært i dag at blive kendt på YouTube, fordi du skal vide, at YouTube er en søgemaskine, så du skal lave videoer, der er populært på YouTube, hvis du skal gå hurtigt i starten, så du skal lave eksempelvis spille Minecraft eller Roblox, eller lave noget, der er populært, fordi folk skal søge på det og skal kunne finde det. Og så er det virkelig vigtigt, og det er noget, mange folk ikke ved, det er, at folk skal se hele din video. Så du skal, i virkeligheden skal du helst klippe det rigtig hurtigt, og så skal det ikke være så langt igen, sådan 8-10 minutter
i virkeligheden. Det tror jeg vil være de bedste hints i dag, og så skal dine thumbnails være virkelig gode. Og det er svært i starten, når man lige er ved at lære det hele, så det, man skal arbejde rigtig hårdt på det, men så kan du også godt blive kendt på YouTube. Bruger du After Effects eller Photoshop eller en der blender til dine videoer? Jeg har brugt, jeg startede med at lære at klippe i Premiere Pro, som jeg klipper i, og så laver jeg mine thumbnails i Photoshop, som jeg har lært ved at gå på YouTube og søge, hvordan man bruger Photoshop og sådan noget. Og så lærte jeg mig selv at bruge Cinema 4D, som er et 3D-program, lidt ligesom Blender. Og der lærte jeg at lave den der, kan du huske den der første intro, jeg havde med Spilministeriet, hvor der er sådan noget 3D noget. Det var, ja. Det var lavet i Cinema 4D. Og så lærte jeg mig selv After Effects. Så det er After Effects og Premiere Pro, jeg bruger allermest, når jeg skal lave ting og sager. Mest er After Effects, når jeg skal lave grafik. Hvad er din yndlingssang? Min yndlingssang? Jeg lytter til så meget forskelligt. Jeg tror, det er sikkert en eller anden Daft Punk-sang. Kender du Daft Punk? Nej. Det er sådan de er lige gået i opløsning. Det er sådan et fransk band, der laver sådan noget elektronisk musik, men de var nogle af de første, der lavede det. Og jeg ved det sgu ikke, en af deres sange, eller et midtlig af deres sange, tror jeg. Har du en yndlingsserie film? Jeg tror, min yndlingsfilm, det er Jurassic Park. Jeg tror, jeg har bare ekstremt gode mener om, at jeg var meget, meget glad for dinosaurer. Og så Jurassic Park, og jeg synes, den var så god. Så den så jeg. Så den kan jeg godt lide. Jurassic Park. Og så var den yndlingsserie også. Jeg kan godt lide, jeg tror godt, en serie, jeg kan se igen og igen, det er en, der hedder Freaks and Geeks. Har du hørt om den? Nej, der er ingen, der har set. Der er kun én sæson. Men den handler om nogle nørder og nogle sådan lidt udstødte på en high school i USA. Men det er virkelig godt skrevet, og det er nogle rigtig gode karakterer. Og der er vildt mange sådan virkelig kendte personer fra USA eller i Hollywood, som startede i den serie. Så det er virkelig sjovt at se dem sådan helt vildt unge i den der serie. Den er god. Ja. Får du mere merch i fremtiden? Det vil jeg meget gerne. Det er sjovt, fordi jeg har lige her forleden dag, kender du, der er sådan en hjemmeside, der hedder Fiverr. Det er den, jeg bruger til at få folk til at tegne ting, lave grafik for mig. Der kan du bede en eller anden fra Rusland, eller fra Tyskland, eller fra Spanien om at tegne noget for dig. Og så kan du bare se, hvad de har lavet. Så jeg har fået en fra Venezuela til at tegne noget for mig. Så jeg håber lidt, det kan komme på noget merch i fremtiden, når det er færdigt med at blive tegnet. Hvad drømte du om, dengang du var lille? Okay, da jeg var helt lille, helt indtil jeg gik i 9. klasse, der ville jeg gerne være astronom. Ved du, hvad det er? Nej. Det er sådan nogen, der kigger i teleskoper op mod himlen, og så ser man på stjerner hele dagen, og så prøver man at finde ud af, hvordan universet hænger sammen. Så jeg så alt, der handlede om rummet og stjerner og planeter. Så jeg ved sådan, altså hvis jeg spiller Besserwisser og sådan noget, så hver gang der kommer et spørgsmål om rummet, så plejer jeg at kunne svare på det. Og så var det, jeg var i praktik i 9. klasse på Niels Bohr Instituttet, som er altså virkelig nørdet sted. Og så fandt jeg ud af, at man skulle være virkelig god til matematik og fysik, og det er jeg ikke særlig god til. Så jeg blev aldrig astronom, men så fik jeg lavet noget på YouTube i stedet for. Har du en yndlingsserie, som du har lavet? Min serie. Ja, din yndlings Let's Play. Jeg tror, min yndlings Let's Play er måske Pokémon Sun. Eller jeg slog Pokémon Moon, den første. Og så lige efter den måske Breath of the Wild. Fordi det er sådan nogle serier, jeg har lavet, fordi jeg selv synes, det var fedt at lave. Og så var det bare heldigt, at folk også synes, det var fedt at se mig spille igennem Pokémon Moon og sådan noget. Og jeg synes, jeg havde nogle sjove idéer, det der med, at man kunne gætte, hvad for en Pokémon det var i hvert afsnit og sådan noget. Det var mindet mig om dengang, at jeg så Pokémon-serierne som barn. Så det synes jeg var fedt at lave. Har du en af mine yndlingsserier? Breath of the Wild. Ja, den er også god. Det sagde du også. Ja, ja. Den er god. Hvad er din top 5 yndlingsspil? Min top 5 yndlingsspil? Ja. Okay. Jeg tror på førstepladsen. Nej, skal jeg sætte den bagfra? Det kan jeg det. Det kan jeg sikkert ikke. Jeg tror, at det er... Ej, vi starter på toppen, fordi ellers kan jeg ikke finde ud af det her. Så får jeg glemt et eller andet. Jeg tror, det er The Legend of Zelda Ocarina of Time. Og med Majora's Mask på førstepladsen. Jeg kan ikke finde ud af at skille de to af. Det er de to bedste spil. På andenpladsen tror jeg, at det er Final Fantasy 9, som er et fantastisk
rollespil til PlayStation 2, og jeg tuder i slutningen af det hver gang. Det er et fantastisk spil. På tredjepladsen tror jeg, det er Bloodborne til PlayStation 4. Det er et ret uhyggeligt actionspil, men det er vildt godt. På fjerdepladsen er det nok... Og måske er det Beyond Good and Evil. Det er sådan lidt Zelda-agtigt med en kvindelig hovedrolle, der hedder Jade, som er sådan en fotograf, som render rundt og opdager, at der sker nogle mærkelige ting i den verden, hun er i. Det er virkelig godt. Der kommer en toer på et eller andet tidspunkt, måske. Og på femtepladsen... Åh, det må være Super Mario Galaxy. Det synes jeg er vildt godt. Det er bare... Super Mario er måske noget af det bedst designede gameplay, der er i nogle spil overhovedet. Det er sjovt, og det er nemt at lære, og det bliver svært, når du kommer hen mod slutningen og sådan noget. Det er godt. Hvad har du så et yndlings-co-op-spil? Yndlings-co-op-spil? Det kunne godt være... Har du nogensinde spillet Cuphead? Det er sådan et vildt svært spil. Jeg tror, jeg kender det godt. Mm-hmm. Det er med sådan nogle to tegneseriefigurer, ja. Og så er det tegnet i virkeligheden. Alt i spillet er tegnet i virkeligheden. Og så efterligner de sådan en tegnefilm fra 1930'erne. Og det ser fantastisk ud, men det er vildt svært. Og det er ret sjovt at spille sammen. Mm? Ja. Det kunne godt være det. Hvordan får du idéer til dine videoer? Jeg tror, jeg ser meget YouTube, amerikanske YouTubere og sådan noget. Og så tror jeg også bare, at måske kommer der et eller andet spil ind ad døren, som man tænker, det der spil, det vil jeg gerne spille igennem på YouTube. Det skal ofte være et eller andet, jeg selv synes er sjovt. Fordi hvis man ikke selv synes, det er sjovt, så bliver der også nogle dårlige videoer nogle gange. Så det er ofte det. Du bliver inspireret af andre YouTubere. Ja, selvfølgelig. Ja. Det tror jeg, der er mange, der gør. Har du så nogle fremtidsplaner? Ja, altså med YouTube, ja. Jamen ja, det har jeg i hvert fald. Hvad hedder det lige nu? Der arbejder jeg på at få de der tegninger hjem, og så vil jeg faktisk gerne prøve at spille noget Minecraft, og måske noget Roblox og sådan noget. Og så vil jeg virkelig gerne spille Pokémon-spillene, der udkommer til efteråret. Har du set, der kom remakes af... Jeg har set Blazin' and Pill, eller hvad det hedder. Ja, lige præcis. Dem tænker jeg måske skal spille igennem på kanalen. Platinum Pearl. Ja, hedder det Platinum Pearl eller et eller andet Shine? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Men det er i hvert fald også fordi, jeg har aldrig spillet. Det var sådan nogle genskabninger af nogle gamle Pokémon-spil, og jeg har aldrig spillet de originale af dem. Så det kunne være meget sjovt. Ja. Ja, det var fedt, at du kom og stillede op til interviewet. Jamen tak, fordi jeg måtte komme. Det var mega hyggeligt. Jeg har faktisk en lille åndssvag ting til dig, men jeg ved ikke, om du synes, det er fedt. Jeg havde også min Switch med Pokémon. Og se, jeg har nogle Pokémon-kort med til dig. Er de til mig? Ja, de er til dig. Jeg har så mange af dem. Du har så mange af dem. Og tak fordi jeg måtte komme. Det var da hyggeligt. Det var så... Du har mange Pokémon-kort. Jeg har rigtig mange Pokémon-kort. Jeg synes, det er sjovt at spille og samle på dem. Og sådan noget. De er jo blevet mega meget værd på grund af corona. Folk sidder bare derhjemme og åbner Pokémon-kort. Nu er der jo Matraus. Før var det kun mig, der åbnede Pokémon-kort på YouTube. Nu er der Matraus og IQ og hvad hedder det, Christian Kuhlenbach og alle mulige, de åbner Pokémon-kort. Ja. Det var meget hyggeligt. Det var alt for denne gang. Bye bye.